83! Så er det fuldt. Det var du ikke kan holde rundt om halen, når han... Ja. Det er det, det er det. Så ude på fangen, så siger du, at fanget den i dag. Jamen, det er det, jeg mener. Fars dato. Bare læg ud af mit navn, så må I godt. Jeg skal nok tage det, jeg kan klare det. Var det koster? Ja, til sidste weekend så jeg 4 fisk her. Ja, var det fejlfangst på... Ja, til sidst kommer de... Jerkbait-wobbler. Ej, han er god ham der. Ja, han kan flere gange. Flere gange end os andre. Ikke sige alle os andre. Ja, nu er han oppe på 10. Kan du følge med? Jeg tror, vi stopper. Stop, ja. Er det det? Ja, det er det. Det er så hen på ryggen. Rolig nu. Oj. Nej, min ven. Kæft, du er stor, mand. Jeg har gjort dagens gode gerning. Kan man ikke købe vej op?